Gå til Arne. Ja, det er bagefter. Druk, tror jeg. Men koncerterne, det er ikke noget. Jo. Og skal købe slik ved grænsen. Tam-tam. Hvad med koncerterne? Ej, det er da også hyggeligt. Og du skal altid ud. Hvis det koncert er den vigtigste. Ja, skal nok. Lyt til enten kloge gamle kone. Sand i min øjne. Mit hjerte gør ondt. Det har aldrig sket før for mig. Men baby, du skal virkelig tro på mig, når jeg siger til dig, at jeg virkelig, virkelig savner dig. Det gik ligesom sidste år. Ikke særlig godt. Den samlede pression, det var jo fænomenalt. Fuldstændig fænomenalt. Jeg synes, det gik fint nok. Godt. Rigtig, rigtig god mad her. Fortrinlig mad. Godmorgen. Godmorgen. Det er morgenmaden, der kalder. Så er der morgenmad. Der er morgenmad. Nu er der morgenmad. Dejligste morgenmad. Dejligste morgenmad, ja. Godmorgen. Nej, det er kraftedeme tårligt, det der. Nej, altså, det kan jo ikke nytte noget. Det kan jo ikke nytte noget. Det er godt nok irriterende. Når alle de andre, de er stået op og sidder og venter på dig. Jamen, kom nu. Ja. Jamen, det er jo godt, du har fået tøjet på. Og der har vi jo Magnus. Ja. Jeg er vågen. Jeg er vågen. Ja, ja. Jeg er fuldstændig klar. Du har også fået tøjet på allerede. Det er rigtig fint. Ja. Det lugter som om, der er nogen, der har sprøjtet for fluer herinde. Ja, der er næste morgenmad. Så er der morgenmad. Det var en rigtig god idé.